Jeg er på vej op i det nordlige Somalia, op til kysten, til Aden-golfen og det Indiske Ocean. Deroppe, hvor Somalias berømte pirater de huserer. Kidnapning det er blevet en industri i Somalia, og piraterne de holder ikke kun til på vand, de breder sig også ind i landet og simpelthen lever af at kidnappe folk som mig. Så jeg har fået at vide, at i enkelte landsbyer, vi kører igennem, der skal jeg gemme under et tæppe herom bag. Så sker det, der bare ikke må ske. Det gælder bare om at komme væk herfra hurtigst muligt. Så soldaterne de er oppe på dupperne lige nu og holder øje med hvad der er i omegnen. Det er vældig uheldigt at strande de her steder, fordi der er bander i området her, som lever af netop folk, der strander, og så angribe dem. Men der er allerede gået et kvarters tid, og det er alt for længe at sidde stille sådan et sted her.